Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne sko fra Kangaroos. Her vil fat i en super smart kondisko, som har den her gode ting, at den blinker i hælen hver gang man går. Den er lavet i sort og grå, og med flotte detaljer med det limegrønne her bagpå. Den er nem at tage på for barn med to velcro-remme her, nem at regulere, nem at komme i, og indeni her er der en hemmelig lomme i pløsen. Der er også aftagelige indlægssåler, så det er nemt lige at lufte dem og tjekke, om man stadigvæk kan passe den. God fast hælkappe, så den støtter ordentligt på barnets fod, og så er der bløde og fleksible gummisåler under bunden. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.